コペンハーゲンから車で30分。テイストオブ東京へようこそ。 Når man ønsker at lave Danmarks bedste sushi, er der ingen nemme steder at springe over, men det kan du se mere om her. もし。はい。 Vi tilbereder frisk og lækker sushi hver dag. Velkommen til Taste of Tokyo. はい。ありがとう。 Inden vi koger risen, vasker vi den nænsomt. もしもし。 Når risen er kogt, tilsætter vi en marinade af eddike, salt og sukker. はい。 Herefter bliver risen formet til risboller, som vi lægger frisk fisk på. はい。 Det kalder man nigiri. こんにちは。 I vores køkken, hvor vi tilbereder frisk og lækker sushi, kommer temperaturen på fisken aldrig over 2 grader. Vi tilsætter ikke kunstige smagsstoffer, heller ikke konserveringsmidler. どうもありがとう。はい。 I sushibakken finder du også maki-ruller, som består af ris, tang, frisk fisk og grøntsager. Når rullen er færdig, skærer vi den ud, og så anretter vi i sushibakken. もしもし。 I vores sushibakker finder du alt, der skal bruges til en god sushi-oplevelse. ほわ。 Soja, wasabi, ingefær og så selvfølgelig den frisklavede sushi. こんにちは。 Taste of Tokyo, はい。 en pære-dansk virksomhed. もしもし。はい。 Du finder vores sushi i førende danske supermarkeder. こんにちは。されている。はい。 God fornøjelse. どうもありがとう。